Træningskammeraterne fra Holbæk Cykelsport vurderer de 202 km. Det her, det er en sprinteretappe. Bakkerne i Odsherred skal feltet nok komme hen over. Det er jo bare en bule, det der. Det er det. Vinden på Storebæltsbroen kan blive afgørende. Storebælt, det må blive det, ikke? Og så er der de 22 km, som feltet passerer igennem deres egen kommune. Holbæk Kommune starter her, og der er jo ikke sådan nogen cykelmæssige forhindringer i den forstand. Der er et par smukke steder på ruten. Ja, vi kører. Lige her ved vandlinjen, der kører ind i Holbæk Kommune og så hen over Munkholmbroen. Og der er rigtig smukt. Vi er i bunden af Isefjorden. Og når man går ud på Munkholmbroen, så kan man næsten kigge helt ærligt. Jeg tror faktisk, man kan kigge helt vejen op i Kattegat. Så det er et rigtig smukt sted. Og de ved, hvad de taler om. Tilsammen cykler de over 30.000 km om året, og for formanden startede det netop på grund af Tour de France midt i 90'erne. Ja, der var et kul rytter med Rolf og Ries i spidsen, som gjorde det rigtig godt i turen. Og det faldt sådan lige sammen med, at jeg stoppede med at spille håndbold. Og så hoppede jeg over på landevej, og så kom jeg faktisk ret hurtigt ind i klubben. Motion blev hurtigt til passion. Gode sommerdage er ømme lov og et fjernsyn, der summer. Jeg kan godt lide, at også selvom jeg laver noget andet, så hvis der er cykelløb i fjernsynet, så tænde for det. Og så selvom jeg ikke nødvendigvis sådan følger helt med og sidder og kigger på det, og laver noget andet og går og laver nogle andre ting, så synes jeg, at lyden af helikopter, den er sådan dejligt beroligende. Efter Munkholmbroen venter et stop, som feltet nok ikke får tid til. Tak skal du have. Før en reel udfordring i Dragerup. Få meter fra hul 6. Det er en af de steder, hvor der kunne blive en udfordring. Dragerup er en lille, gammel landsby, hvor den laver det her S-sving. Og jeg ville ikke bryde mig om at skulle køre 50 ned gennem det sving der, selvom jeg vidste, der ikke kom nogen modkørende. Så det er lidt spændt på, om der kan blive et eller andet der. Dragerup er lumsk, og mens formanden uddyber på de små veje, kommer store stjerner tilfældigt forbi. Og som du kan se, der står sådan en høje hække. Hej Mads, har du 2 minutter? Har du 2 minutter, Mads? Og det har Mads, som i Mads Petersen, den lokale cykelhelt, der blev professionel i 14 og verdensmester i 19. Han er med i feltet 2. juli og giver de gamle klubkammerater ret. Forestil dig, at der skal 200 mand igennem det her. Det er det, vi står og snakker om. Det bliver ikke så nemt, som folk siger. Det er der ikke noget af det, der bliver. Efter Dragerup venter sidste Holbæk-højdepunkt. Og så er det ellers bare ind gennem byen, op over Algade. Byen med sine brosten. Brosten på Algade, ja. Men de ligger alt for pænt i brosten. Men synet kommer ikke til at fejle noget. Jeg tænker, at hele byen er en stor fest den dag. Før feltet fortsætter mod Odsherred. Op mod Autobro-dæmningen. Og især en rytter. Og der kører de så ud af kommunen. Glæder sig. Jamen det bliver jo godt. Det bliver godt at køre turen her. Det skal vi ikke klage over, at vi får det med. Så det er der mange rytter, der ikke når at opleve at køre på deres egen hjemlige vej. De 4 fra Holbæk Cykelsport. Tak, Mads. De klager. Og bil bagfra. Heller ikke. Der bliver tryk optag hjemme på udstyret derhjemme, og så skal jeg ned og se det. Og jeg skal have det hele med. Asnes indelukke ser ikke ud af meget. Nej, men vent bare til du kommer rundt omkring hjørnet op, så skal du bare se løjer. Så er det som at køre op i himlen. Og der har de lovet at køre op. Bjarne Andersen. Ja, der var andre. Hej Bjarne. Og de andre fra Nykøbing Sjælland Cykelmotion. For det her er vi ready, Eddie? Er deres hjemmebane. Allé, allé. Så de ved præcis, hvad der venter turfeltet, når de rammer Odsherred den 2. juli. Især Asnes indlukket. 3 bakker. Har vi her. Høgestræde. Der. Og så Korup. Den er der. Du kan se lige der. Det er de 3. Først venter Asnes. Så kører vi. Indelukket. Den er hård. Længde 1100 meter. Stigning 5,8%. Max stigning
9,8%. Proferne, de kører nok på den store klinge, ikke? Men den trækker så ind i den her. Jeg kan godt nogle gange, når man går derhjemme og begynder at pakke cykeltøjet frem og alt sådan noget, tænke, du gider sgu ikke rigtig i dag, Bjarne. Men når du først er oppe på cyklen og har kørt det bare 5 kilometer sådan noget, jamen så er du i himlen. Hvordan led den bakke? Han er ellers kun 72. Jeg kan mærke benene. Klubbens alderspræsident Palle Hestbæk på 83 kan også mærke benene. Det kan jeg godt. Og har stadig minder. Forrest ligger jeg. Fra dengang han var 19 og kørte mod de største. Da jeg kørte i A-klassen, der kørte jeg sammen med Rolf Sørensens far, Flemming Sørensen og Willy Skibø, altså Skibøs far. Det var dengang en af rytterne sørgede for justits i feltet. Og så fik man en med pumpen, hvis man ikke opfører sig ordentligt. Det er 64 år siden. Nu gælder det næste udfordring. Den stiger knap så meget, men når du kommer op på Høvestræde, lige op på toppen, hvor du skal skarpt til højre, der er den altså stejl. Høvestræde ligger tæt på Asnæs indelukke. Hold lidt til højre, Palle. 1200 meter bjergspurt, der igen går i benene. Helt så her, der er sådan nogenlunde, men kommer jo nu. Ja, det værste er det herhenne, ikke? 200 meter herhenne, hvor vi så skal skarpt til højre. Så selvom humøret er højt. Op og stå, Svend, så du ikke med røven. Stiger svinget i Høve med op mod 13%. En sidste hilsen til Bjarne Andersen. Der er været nogle langsom. Og de andre. Jeg skal godt mærke, at man har lunger nu. Anstrengelser, der nok ikke kommer bag på turfeltet. De sprøjter jo op, og så kører de bare videre. Og det er lidt synd, for i 78 meters højde venter det. Ej, der er sgu smukt her. Der kom bag på formanden, da han flyttede til fra København. Jeg troede ikke, at Ålsager, det var. Jeg troede sgu, det var en pløjemark, for at sige det rent ud. Men det er det jo ikke. Der er jo fantastisk smukt der, og nogle fantastisk dejlige cykelture. 10 km efter Høvestræde venter anden etappes sidste højdeudfordring, Kårup Strandbakke. Den stiger lige med det samme. Og så går den opad og snorer sig, og så tror man, at nu er jeg ved at være oppe på toppen. Ikke? Så kommer der lige et par stykker til, som går direkte op i, til ham deroppe. Jo, de glæder sig til bjergspurt i Ådshavet. Det er så stort et arrangement, så man. Det er jo vildt. Tour de France, ikke? Som er verdens største cykelløb, kommer her til Danmark. Ikke? Det er jo enestående. Og så, at det kommer her til Ådshavet, det er jo endnu bedre. Så hvorfor ikke drømme hele vejen? Det bliver sgu en god dag. Den dag. Jeg tror og håber på Asgren. Turen kommer til Ådshavet. Det er her, det sker. Ja. Og kører op. Det er kanont. I himlen. Ikke? Trafikken er tæt, som man skal se sig for, bare. Når man cykler ud på Elmegade i Kalundborg. Kør du op ved siden af Henrik? Men den 2. juli er vejen spærret af for turfeltet, for lige ved Lidl venter et højdepunkt. Ja, den første grønne trøje bliver uddelt her. Uanset hvem der kommer først, så vil det jo være prestige at få den første grønne trøje. I Kalundborg Kommune kører man ind på Havnsø Strand cirka her. Og når man kører ud af kommunen, det er nede ved Drysselbjerg. Der er masser af flotte steder, men der er jo ikke de store udfordringer. Der kan blive noget sidevind alt efter vejret den dag. I Kalundborg Kommune må det være pointspurten. Pointspurten er helt klart højdepunktet i Kalundborg. Den første i Tour de France 2022 og dagens eneste, så her uddeles den grønne trøje. En sprint kan jo komme helt op i hastighed over 70 km i timen, og vejen er god og bred her. Godt tip kunne være at have en lille trappestige med, så man kan stå et par meter bag ved cykelhegnene og kan se hen over alle dem, der står forrest. Og her træder en herre, der kender alt til at være forrest, ind i billedet. Klubmedlemmet siden 78 med 22 DM-titler i benene og særlige striber på trøjen. Der er et synligt bevis på, at det er verdensmesteren, der kører her. Jeg har været 3 gange verdensmester i mountainbike
og en gang i cykelcross. Lidt af en bedrift, der altså giver striber på trøjen. Så må jeg så køre med det til al evighed. Jeg vil have en lov til at blære sig lidt med. Jens Anker Larsen må også gerne blære sig lidt. Han satte sig i sadlen i 57 og var med til at starte klubben 2 år senere. 23. september 1959. Siden har han taget sin tørn i klubben. Allerede som 24-årig blev han formand. Og var det i 17 år at være med i bestyrelsen i 32 år. Henrik Djernis VM-titler ligger efterhånden 30 år tilbage, og Jens Anker Larsen er nu klubbens aktive alderspræsident. Jeg er lige fyldt 81. Men de kan ikke slippe pedalerne. Jeg skal helst ud om søndagen, der er jeg gerne afsted, og så prøver jeg at komme afsted en-to gange mere om ugen. Og som formanden glæder de sig til at fejre turen. Det havde man jo ved ingen omtændt, der havde drømt om. Når den ruller forbi hjembyen, der er parat. Ja, den er flot. Til lejligheden. Den er fandme flot. Og selvom man næsten skulle tro det. Alle bygningerne, der er gul, de er altså ikke malet i den anledning her. Men ud over en kulisse i gult, byder Klostertorvet også på et muligt drama. Nu begynder det faktisk at drøbe. Sten at i den type er jo glat i overfladen, og specielt hvis de er våde. Vi har jo et lyskryds, hvor de kommer ned ad bakken og skal svinge til venstre, hvor hele lyskrydset det er jo belagt med brosten. Hvis det er regnvejr, så kan det gå galt. Så kan brosten og fodgængerfelt godt blive lidt drilsk, når 170-80 rytter skal rundt i sådan et sving her i høj fart. 50 kører de jo nemt hernede. Der er nogen her i byen, der har oplevet, at hjulene er smuttet under dem, når de har kørt igennem det sving i regnvejr. Lige efter brostenskrydset venter pointspurten. De ved godt, de ikke har bakkerne, som rytterne skal forsere i Odsherred. Det bliver selvfølgelig også spændende, men det er jo ikke anden vejbom for en tourrytter. De ved også, at etappens store slag står et andet sted. Ej, det bliver Storebæltsbroen. Det gør det. Jeg glæder mig til at se nogle utroligt flotte helikopterbilleder. Det bliver en stor dag. Det bliver ikke større nu. Det var et fornemt kort. Ups, det er meget fint. På fransk. Fint skal det være. Kort Danes. Når verdens. Og kort, man kan jo ikke engang sige jo. Største cykelløb kommer forbi, og når Allan Gravesen og de andre fra klubben kigger på kortet. De kommer op fra Havnsø og Hvidinge Bakker, ikke? Så går det jo bare sydover. Ved de præcis, hvad der kan splitte feltet i deres træningsområde? Ikke så mange bakker hernede af, men der er vinden så til gengæld, for den kommer jo ofte her nordvestfra eller sydvestfra. Sydvestfra, så får de godt nok sidevind. Og er der sidevind den dag, er der kilometervis at tage af. Kongsmarkstranden. Netop. Der er vi her nu, ikke? Her. Af etappens 202 kilometer går de 50 ned langs Storebæltskysten. Smukt, smukt. Jamen, ruten ser jo meget god ud. Det er jo en fed vej her, og Slagelse Kommune har lagt ny asfalt på, så det er vi rigtig glade for. De gule cykler der, de står langs ruten, sådan spredt derudad. Så kan man sørge for at holde retningen den rigtige vej. Og den rigtige vej er lige forbi. Paradisets plads. Hvis altså Niels Lauritsen selv skal sige det. For fra slægtshuset siden 49 er udsigten altid. Det du ser derovre, det er jo Storebæltsbroen. God. Det er over. Og herude der ser du Musholm. Det er et dejligt sted, ja. Man får ikke bedre sted at være. Og slet ikke den 2. juli. Jeg skal være her. Vi skal være her på terrassen. Der skal vi være nogle stykker. Efter Kongsmark Strand fortsætter feltet ned langs kysten. Og der er blæs på, og så skal vi dreje skarpt ned ad Broholmvej. Det bliver en rigtig skarp sving. Vi skal passe på rytterne. Især skal de passe på svinget ved Frølunde, 8 km før Storebæltsbroen. Lige præcis her bag ved mig, der er et 90 graders sving. Og de kommer blæsende her, og så skal de videre til venstre hernede. Det her positionskampen starter. Alle dem, der skal køres frem til spurten, hvis de kommer samlet op til broen. Ikke? Det sving her, det bliver lidt toft. Toft. Forfra. Som det Harly lukkede sin hustru med til. Jeg startede i 66 med at cykle. Og i 2015 fik han overtalt Ingrid til at cykle med. Og min første sæson, så gennemførte vi LBS. Jeg har sådan to billeder. Jeg tror, at det her det er det, man fornemmer mest. Altså, hvor højt vi er op, og hvor stejlt det egentlig er. Det er hårdt. Det er hårdt. Men ikke så hårdt, at det stoppede der. Nej, så måtte vi afsted igen i 17.
der kørte vi Alpe d'Huez og Galibier og Telegraph og Mont Ventoux sluttede vi med, inden vi kørte hjem. Man får det sådan et eller andet sus, når man har gennemført det. I dag kan hun slet ikke undvære hverken cykelturene med Harley. Lige nu kører vi et par hundrede om ugen i hvert fald. Det er ikke 6-8.000 om året. Eller Tour de France i fjernsynet. Og når vi så ser Tour de France og de der bjerge med, så sidder man kline på skærmen. Ej, der har vi også selv kørt, ikke? Fra Frølunde går turen mod etappens mest afgørende højdepunkt. Og så skal vi op på broen. Lige her. Det er lige præcis der, de kommer til at køre ind på broen. Og så er det lidt længere fremme, der har de jo lavet den nye mulighed for at lynhurtigt at kunne skifte spor. Der, hvor der er mest generende vind, det er det spor, de skal køre på. Og hvis vinden kommer hernede fra, så bliver der tryk på. Det må vi jo se til den side. Jo, det bliver en heftig finale. Så er der kamp om placeringerne. Og cykelklubben fra Korsør vil ikke miste et sekund. Så er det bare fuld hammer de sidste 25 km. Vi håber at regne med at kunne stå lige derhenne. De er klar. Skal vi købe franske flag? Præcis som alle de andre på ruten. Det kommer jo ikke til at ske igen. Når turen... Der vil være så mange mennesker. Jeg glæder mig som et lille barn. Kør forbi. Det er det kommer til Danmark. Det er det vildeste. Det bliver en vidunderlig oplevelse.